Jeg hedder Anna, og jeg er 18 år gammel, og jeg sidder som frivillig inde på Operation Dagsværkssekretariat. Og jeg hedder Pernille, og jeg sidder også som frivillig fuldtid på sekretariatet på Operation Dagsværk, som er de danske elevers organisation. Og hvert år så er der faktisk 25.000 elever, der går ud en dag og arbejder og tjener penge til forskellige projekter. Og tidligere år har det været for Folkekirkens Nødhjælp og IBIS og alle mulige andre. Men i år så har vi valgt at støtte Cross Cultures og deres projekt i Irak. Ja, i sommer der var vi en tur til Irak og en tur til Kurdistan. Og inden vi tog afsted, var det helt vildt svært at forestille sig, hvordan det ville være. Det var svært at forestille sig andet end det, man havde set i fjernsynet og gennem medierne. Det var svært at forestille sig, hvordan var de unge, og hvad lavede man i hverdagen, og hvordan så der ud, og hvordan lugtede der, og en hel masse ting. Og det var en rigtig positiv overraskelse at komme til Irak. Og det var rigtig fedt at se, at der er så mange seje mennesker i Irak, og der er så mange, der er klar til at gøre noget for det, de lider under. For det gør de nemlig også. Der er nemlig også rigtig mange forskellige konflikter i det irakiske samfund. Og det er også nogle af dem, vi gerne vil snakke lidt om. Men nogle af de unge, vi mødte på vores tur, var jo både nogle, der var uddannede trænere allerede, og nogle, der er med ind over det her projekt. Men vi mødte også en hel masse, der ikke var ind over det her projekt. Og samlet set har det givet os et rigtig nuanceret billede på, altså hvad er det irakiske samfund, og hvordan er det at bo i Irak? Og hvorfor er det, at det her projekt er et rigtig fedt projekt, og hvorfor er det, at irakerne har rigtig meget brug for det her? Og der er en hel masse problemstillinger for unge i Irak, men i vores kampagne har vi valgt at sætte fokus på 3 store forhindringer, som vi kalder for de 3 skurke. Det er alderstyranni, intern splittelse og undertrykkende samfundsstrukturer. Og det er alt sammen problemstillinger, som kan løses ved at skabe nogle neutrale mødesteder, hvor børn og unge kan mødes på tværs af religion og kultur og etniciteter. Og det er nogle steder, som ikke er i Irak i forvejen. Så dem vil vi gerne skabe. Så jeg er rigtig stolt af det, I skal i gang med. Og det er alt andet lige 1000 gange federe, at man i stedet for i Irak klapper hinanden ned og skyder hinanden, at der er et alternativ til det, og det er nemlig at være sammen om noget, som betyder noget. Så derfor, giv den gas, held og lykke, og jeg er super stolt af jer alle sammen. Cross Cultures er en organisation, der har lavet projekter, startet på Balkan med at lave projekter, hvor man bruger sport og leg som et værktøj til at udvikle og bedre forholdet mellem splittede grupper. Det kan være splittet af etnicitet, religiøs baggrund, sprog osv. Og det, der sker her i dag, det er, at vi laver en dag, hvor vi sætter fokus på dette års Operation Dagsværk-projekt, som er et projekt, som Operation Dagsværk laver i samarbejde med Cross Cultures, hvor vi sætter fokus på at bruge sport og leg som et værktøj i Irak til at fremme demokrati ved at uddanne trænere og starte foreninger op dernede. Jeg vil gerne høre, hvorfor du er her i dag, og hvad er jeres arbejde herinde? Altså, vi er jo som hovedorganisation for idrætten i Danmark, så er vi jo meget optaget af, hvordan vi får så mange unge mennesker, både i Danmark og i udlandet, til at dyrke idræt. Og vi synes jo, det er et helt fantastisk projekt, der er lagt op til her med Operation Dagsværk. Så vi er rigtig glade for at være værter her i dag, og også være med til at give vores erfaringer med, hvordan det er at dyrke idræt i forening. Hvor meget ved du om Kurdistan og Irak, som projektet mere handler om i dag? Altså, jeg kender jo selvfølgelig til det fra det, man hører om i tv og det, man læser. Og så i forbindelse med det konkrete projekt har jeg selvfølgelig også forsøgt at sætte mig mere ind i, hvordan er forholdene, hvor er det, at vi kan gå ind og gøre en forskel. Og føler jo, at det vil være meget stort, først og fremmest at få Iraks unge mennesker til selv at engagere sig i idrætten dernede, selv være med til at lave nogle foreninger. Men der, hvor vi så fra den side kan gå ind og støtte op om det og give nogle
måder at gribe tingene an på og uddanne nogle trænere og nogle ledere. Det er der, jeg tror, vi kan gøre en forskel. Hvilke måder vil I gerne træne de nye trænere på? Har I en metode eller en måde at træne dem på? Altså jeg vil sige, først og fremmest så har vi i Danmark en tradition for at lave sommerskoler for unge mennesker, både i fodbold, men også i mange andre idrætsgrene, hvor vi sådan i en forholdsvis kort periode giver de unge mennesker mulighed for dels selvfølgelig at selv at dyrke noget idræt, men også lære noget om foreninger, lære noget om, hvordan man arbejder sammen, hvordan man laver bestyrelser osv. Og det er de erfaringer, som jeg tror på, at vi kan give videre og bruge i sammenhæng nede i Irak. Vi vil gerne høre om, hvordan din tur har været i Kurdistan, og hvad I lavede dernede. Ja. Jeg havde en rigtig, rigtig god oplevelse med at være i Kurdistan. Det var sjovt at tage til et land, hvor man bare ikke har nogen forventninger om, hvordan det er. Altså, jeg kender ikke rigtig nogen, der sådan kommer fra Kurdistan, så det var helt vildt sådan fedt at opleve et land på bar bund, altså sådan, uden at have nogen fordomme og erfaringer. Det eneste, man har set, er jo altså, nogle krig og ødelæggelse i medierne. Så det var en rigtig positiv oplevelse at møde folk og lære folk at kende og se, hvor smukt der er og mærke varmen og duftene. Altså, det var virkelig en fed oplevelse. Folk var rigtig søde dernede, og vi blev taget rigtig godt imod af alle, vi mødte. Det var ret vildt at være de eneste turister. Jeg følte mig meget lyshåret dernede. Men folk var generelt rigtig søde og rare. Nu har jeg hørt rigtig meget om bomber og krig af alle hernede, men hvor mange bomber fik du set, og hvor meget krig fik du set dernede, nu når man kun hører om urolighederne fra alle, som det tror jeg det er? Ja, det var det eneste, man havde set fra medierne og fra fjernsynet og sådan noget med bomber og ulykker og sådan noget. Men altså, det var en utrolig fredelig tur. Jeg har slet ikke følt mig udsat på nogen måde, altså, mens jeg var der. Jeg synes, det var en enormt positiv oplevelse at opleve, hvordan man kan leve i et land, hvor man hører så meget krig og ødelæggelse, men hvor folk lever jo deres liv og deres hverdag, som man gør. Så vi mærkede det slet ikke på tæt hold overhovedet. Kom du rundt i de irakiske byer, Bagdad, Basra eller nogle af de steder? Kunne du godt komme den tid ned til, eller hvordan? Nej, vi var jo kun oppe i Kurdistan i det nordlige Irak, og folk sagde også, at det ville være en dårlig idé, hvis vi skulle til Bagdad eller sådan længere ned. Så det var vi ikke. Jeg ved ikke. Altså. Ja. Hvad var den bedste oplevelse så? Jeg synes, den bedste oplevelse var bare at blive så taget så godt imod. Eller sådan. Det var svært at vide, om folk havde fordomme, om man kom fra Danmark og Mohammed-tegninger og andre ting, men folk var bare vildt søde og ville så gerne vise os alting, og ville så gerne vise os rundt og vise deres land og vise, hvad de laver. Og så var det bare fedt at se, at der er så mange seje unge, der er klar til at gøre alt muligt. Ja, hvorfor er jeg her i dag? Jeg var på aktivitetsweekend i foråret, og der hørte jeg lidt om den her weekend, der vil blive holdt, og så hørte vi lidt om den der konkurrence, der var, man kunne vinde med en rejse til Irak, og så tænkte vi, så vil vi lave en heldagstur ud af det. Vi kommer fra Skive, et par stykker, så vi tog afsted herhen allerede i lørdags, og så har vi hygget lidt. Hvor meget ved du om Irak og om Kurdistan? Altså, jeg er med i noget, der hedder Landsrådet, så jeg har hørt en del om det efterhånden, men sådan, altså, det billede, som man har i Irak i forvejen, det er ikke så nuanceret, så ja. Har du fået nuanceret det nu? Ja, det har det hjulpet lidt på det. Det er meget sådan, man har et billede af, at det bare er noget med noget krig, og det er svært at... Ja, det er svært at forestille sig, at det er på samme måde som her i hvert fald, med det billede, der bliver tegnet. Jeg hedder Nikolaj. Jeg er 16 år og går på Københavns Åbne Gymnasium. Dags, jeg hedder Albert. Jeg er 17 år og går på Københavns Åbne Gymnasium. Hvad laver I her i dag? Vi er med til at lave lidt sjov og få lidt indblik i Iraks unge og være med til at se, hvordan vi får udviklet det her cross-culture. Ja, også altså se, hvordan sport og hvordan små sportslige lege, hvor man aktivt kan bringe hinanden sammen. For vi kender jo ikke alle dem, der er herinde. Nu har man jo allerede ladet mange flere kende, og på den måde binder man hinanden og får et bånd til hinanden. Hvor meget ved I om Kurdistan og om Irak? Altså, jeg ved jo desværre ikke nok til, at jeg kan blære mig om det. Jeg ved jo noget om det, og jeg ved, hvordan situationen er, og den er jo ikke for god.
Ja, jeg ved ikke så forfærdeligt meget om det. Jeg ved ikke... Jamen, jeg er heller ikke så sikker. Det er også derfor, jeg ligesom meldte mig ind i OD, Operation Dagsværk, for at få et større indblik i det, og for at lære noget om, hvordan de unge har det dernede. Men jeg ved i hvert fald, at de ikke har det godt, og der er der alderstyranni. Og jeg forstår godt, hvorfor de ikke gider have, at de ældre bestemmer det hele, og de gerne vil være med til at bestemme, ligesom det er her i Danmark. Så vil jeg gerne lige høre, hvilken aktivitet... Nu siger du, at du er med i Operation Dagsværk på din skole, men hvilke aktiviteter har I sættet i gang til den 7. november? Det er vi i gang med at planlægge, men vi er ikke sikre endnu. Vi er kun nået på vej til at gå rundt på skolen og få folk med og få skrevet deres navn ned og fundet ud af, at de skulle finde noget arbejde, som vi også finder til dem. Men vi har tænkt os at lave en fredagscafé, hvor vi sælger nogle forskellige ting. Merchandise, nogle øl og noget kage og så et hygger. Og så har vi nogle flyers, hvor vi informerer om det. Og allerede nu, der har vi også vi har en gruppe på Facebook, hvor der vi sammen skriver og informerer hinanden. Og der er jo allerede nogen, der er kommet med nogle pladser på nogle skoler og forskellige andre steder, som de allerede er arbejdspladser. Så vi er jo godt i gang, og så mangler vi bare lige at finde pladser til resten. Og vi håber selvfølgelig, at der kommer så mange som muligt med, ikke? Hvordan skal man kontakte jer, hvis man har nogle arbejdspladser ledige? Så kan man jo på skolen kontakte os, dem som er i OD-valget, enten til noget morgensamling eller på anden måde. Vi har en postkasse på skolen, hvor man kan lægge brev noget i. Det er jeg for at støtte op om en god sag og hjælpe Irak med at få oprettet en masse fodboldskoler. Hvad ved du om Irak og om Kurdistan? Jeg ved, at de har været igennem en krig dernede, og der er stadigvæk mange uroligheder. Og det er derfor, der skal skabes noget sammenhold, fællesskab imellem unge dernede. Hvad med Operation Dagsværk? Hvor meget har du medvirkning der? Ja, på min skole er jeg med i Operation Dagsværk udvalget, hvor vi skal få så mange med at arbejde på dagsværkdagen som overhovedet muligt, for at tjene nogle penge til Cross Culture, som hjælper i Irak. Fordi jeg synes, det var en sjov oplevelse at møde andre, som også var interesseret i OD. Og hvad er jeres arbejde? Altså, laver I noget arbejde for Operation Dagsværk på jeres gymnasium? Altså, vi er i gang med at lave noget flashmob og noget modeshow, og hvad laver vi ellers? Vi laver noget distrikt. Ja, distrikt. Samarbejde også. For at få flere hvor sådan, gymnasierne fra vores distrikt samlet, så vi kan få noget mere OD. Hvor meget ved I om Irak og om Kurdistan? Vi har været på OD aktivitetsweekend, hvor vi lærte en hel del. Altså 3 af os er ret nye i det her OD, og så 2 har været i 3. gear, ja. Mit navn er Jarl Asger Korstrup, og jeg er fra Kolding og går på Munkstam Gymnasie, og jeg er 18 år gammel. Hvorfor er du her i dag? Det er fordi, jeg gerne vil støtte op om Operation Dagsværk som organisation. Jeg arbejder på dagen og sidder også med i bestyrelsen på mit gymnasie. Og jeg har fordi at det ligesom er gymnasieelevernes sådan, mulighed for virkelig at gøre en forskel, eller sådan, Operation Dagsværk har formået at få skabt en virkelig god gruppe, hvor man bare kan, man kan virkelig se fremskridt igennem dokumentaren og det man hører. Jeg synes, det er en velfungerende gruppe. Hvad synes du om den nuværende projekt, som foregår om Irak og om Kurdistan? Hvad ved du om det, og hvad synes I om den projekt, der foregår? Jeg synes virkelig, det er et spændende projekt, fordi det ligesom bruger sport som samlingspunkt. Og jeg dyrker selv sport. Basket og fodbold, og der er ikke andre ting i verden, der kan samle folk som sport på tværs af alder og grænser, som der også bliver snakket om. Og det synes jeg i hvert fald er spændende at arbejde med. Det er en god idé. Hvor meget ved du om Kurdistan og om Irak? Jeg ved ikke, sådan rent geografisk ved jeg ikke sindssygt meget. Jeg ved, at Irak sådan tilstandsmæssigt ikke har det sindssygt godt, både demokratisk, men også økonomisk og sådan landsmæssigt, på grund af en sindssygt åndssvag krig, som har fundet sted for nogle år siden.